Hudson Bay Supper. What? Den Hudson Bay Supper. Gennemfør det mere detalje. Tag bare sådan en enkelt ting som betegning. Kommunalt. Helt igennem. Smidt mavesår. Brun. Det samme. Ja, den er god. Jo, det er ikke over. Den kan det hele. Den som er fnug. Den er ikke svær at skubbe. Jeg kan slet ikke mærke, at man skubber noget. Det går som en drøm. Prøv selv. Undskyld, doktor.